Hvorfor smiler du, Vagn? Han glippede med øjnene og kiggede på Susie, der sad på stolen ved siden af ham. Omkring dem trissede folk sovnet rundt i klasselokalet, eller lå hen over bordene med lukkede øjne. Klokken var nogle minutter i 8. Han havde ikke været klar over, at han sad og smilede. Et øjeblik var ordene ved at drukne i hendes blå øjne. Jeg havde bare en god drøm i nat. Hun vendte sig, så hun sad med front mod ham. Hvad drømte du da, hvis jeg altså må spørge? Jeg drømte, begyndte han. Tavs et øjeblik. Jeg drømte, at jeg var hjemme hos min mormor og morfar. Før det skete. Han vidste ikke, hvor løgnen kom fra. Den var bare væltet ud af ham, inden han kunne nå at tænke over det. Næsten som om den havde ligget og ventet på at blive fortalt. Jeg drømte, vi sad ude i haven og spiste kage og spillede kort. Det var en god dag. Hun så længe på ham. Hvor gammel var du egentlig, da det skete? Vagn lød, som om han tænkte sig om. Jeg var 10. Jeg kan godt huske det. Folk snakkede ikke om andet i flere uger. Det må være forfærdeligt for dig og din mor. Det var det også, nikkede han, og gjorde sit bedste for at lyde så modig. Indvendigt jublede han. Han snakkede med Susie. For første gang nogensinde talte de sammen, og samtalen var ikke bare nogle ligegyldige bemærkninger om, hvor koldt det var i dag, eller stilen på tirsdag. Den var om morfar. Vagn havde ikke nævnt morfar siden dengang det skete. Turde dårligt nok viske ordet. Det var forbudt. Hele episoden skulle gemmes væk, fortrænges, indtil den dag, man kunne bilde sig selv ind, at det aldrig var hent. Men nu havde han pludselig lyst til at fortælle Susie om det. Han frydede sig ved medfølelsen i hendes blik. Hun syntes, det var synd for ham, og det betød, at hun kunne lide ham. Det kan godt være, at man holdt op med at snakke om det, fortsatte han. Men man tænker stadig på det. Det hænger ved. Når folk ser på mig, kan jeg se, at de tænker på morfar. På det, han gjorde. Som om det er min skyld. Eller som om jeg kunne finde på at gøre det samme. Han snakkede videre. Ordene løb ud af munden som vand fra en hane. Han fortalte hende ting, som ingen nogensinde havde fået at vide før. Hvordan mor en mærkelig dag i september, få måneder før far havde forladt dem, var kommet ind på hans værelse, havde sat sig på sengen, taget hans hænder og fortalt, at mormor og morfar begge var døde i løbet af natten. De blev syge, Vagn. Man kunne ikke nå at gøre noget. Mor havde holdt ham hjemme fra skole de næste mange dage, selvom han til at begynde med ikke helt forstod hvorfor. Godt nok var han ked af det, men der er ikke så meget, at han ikke kunne gå i skole. Det var først nogle dage efter mormor og morfars begravelse, Vagn opdagede hvorfor. Han var vågnet før mor, var gået ned i stuen og havde tændt fjernsynet for at se tegnefilm. På den ene kanal havde der været nyheder, og et farvefoto var tonet frem. En kvindestemme fortalte, at man endnu ikke havde fundet det våben, som den ældre mand havde brugt til at myrde sin kone med, inden han havde taget sit eget liv. På skærmen havde morfar smilet til ham. Vagn havde slukket fjernsynet, da han hørte mor stå op. Han fortalte hende aldrig, hvad han havde set, men den dag kastede han op, indtil han troede, han skulle dø. Alt det fortalte han Susie, om mareridtene om natten, om den store skygge, der hele tiden fulgte efter ham. Skyggen, der var morfar. Og Susie lyttede. Sympatien i hendes øjne voksede. Du er ikke din morfar, Vagn. Hun smilede til ham. Du kunne ikke gøre for det, der skete. Vær sød at fortælle det til resten af verden. Resten af verden kan nogle gange være åndssvag, sagde hun. Hun lænede sig imod ham, og pludselig var hun meget tæt på. Han kunne mærke duften fra hendes hår. Jeg synes, det er synd for dig, Vagn. Og jeg synes, du er sød. Hendes hviskende stemme kom nærmere. Fik det til at kilde indeni. Rigtig sød, faktisk. Hun lænede sig tættere på. Hvad? Han sank en klump. Hvad med Kim? Kim er her ikke i dag, hviskede hun, og nu var hendes ansigt helt henne ved hans. Luk øjnene, Vagn. Han lukkede øjnene. Der var et strejf af en læbe, eller måske bare et vindpust. Så ringede klokken, og Vagn slog øjnene op. Susie sad ikke længere ved siden af ham,
men sad på bordet overfor med ryggen til. Talte med en af sine veninder. Havde hun siddet der hele tiden? Havde han overhovedet ikke snakket med hende? Hvis han havde, hvornår havde fantasien så taget over? Hvor meget havde han fortalt hende om morfar? Det hele? Ingenting? Skuffet sank Vagn tilbage i stolen. Nok plejede han at dagdrømme om Susie, men det her, det havde været så virkeligt. Han lukkede atter øjnene, forsøgte at genoptage fantasien, men det lod sig gøre lige så lidt, som det lader sig gøre at drømme videre på en drøm, efter man er vågnet. 5 minutter senere var deres klasselærer stadig ikke kommet. Så blev der ringet over fra kontoret. Deres lærer ville være der om 10 minutter, sagde stemmen i højtaleren. Bare bliv i klassen. Der gik nu nærmere 20 minutter, før deres lærer kom, og da hun trådte ind i klassen, var hun helt hvid i ansigtet. Skoleinspektøren var sammen med hende, og heller ikke han så rask ud. Der blev øjeblikkeligt stille i klassen. Brokkerierne over forsinkelsen svandt hen. Der var tydeligvis noget galt. Vagn lod blikket glide over på Kims tomme plads, og følte pludselig en uro indeni. Han begyndte at svede, selvom han egentlig frøs. Folk fandt hen på deres pladser, selvom ingen endnu havde sagt et ord. Inspektøren åbnede munden for at sige noget, men der kom ikke noget ud. Først efter 3. forsøg lykkedes det ham at fremtvinge en spæd, skælvende røst. Der er sket noget forfærdeligt, sagde han, og i klasseværelset voksede øjnene sig store. Nogle begyndte at græde, andre stirrede tomt ud i luften. Vagn kiggede på sine vridende hænder. Han havde aldrig frosset så meget før. Han stirrede på ravnen. Den stirrede igen, som så de hinanden an. Men ravnen ville aldrig sænke blikket, for den var udstoppet. Dens indvolde var bomuld, blodet ståltråd. Den var død. Eller var den? Du slår ham ihjel, hviskede Vagn, og følte en kuldegysning rutsche ned ad ryggen. Hans ene hånd gled hen over klassebilledet, fingrerede ved hullet, der havde erstattet Kims hoved. Drømmen i nat var ikke nogen drøm. Fuglen fastholdt sin stirren. Vagn kiggede mere indgående på den. Der var intet blod på dens næb, heller ikke på fjerene. Den var skinnende sort, som en poleret skygge. Men Vagn lod sig ikke narre. Han kunne huske, hvad han havde drømt. Det meste af det i hvert fald. Flyveturen gennem natten. Drengen, der var kommet gående. Kim. Det var Kim, han havde drømt om. Og så blod. Der havde været meget blod. Nu var Kim død. Myrdet. Han havde været på vej hjem fra basketballtræning, da det var sket. Det havde inspektøren fortalt dem, og så havde de fået en seddel med hjem. Der havde også været en fra politiet, der gerne ville tale med dem en af gangen. Og en psykolog, hvis man havde brug for det. Bagefter havde de fået lov til at gå. Vagn kunne nu ikke huske, hvad han havde fortalt kriminalbetjenten. Men han kunne huske, at han havde grædt lidt. Betjenten havde lagt en trøstende hånd på hans skulder. Psykologen havde han ikke talt med. Jeg ønskede ham død, sagde Vagn, og følte en dyb kvalme vælge op gennem sig. Han var ganske tæt på fuglen, næsten som om han udfordrede den til at hugge ud efter ham. Jeg ønskede ham død, og du slog ham ihjel. Var det hans fantasi, eller blinkede ravnen til ham? Han tog klassebilledet og betragtede fuglen gennem det flossede hul. På bordet lå hans eget portrætfoto. Det havde ligget under klassebilledet, og næbet havde boret hele vejen igennem det sorte baggrundstæppe. Kvalmen sad helt oppe under ganen nu, og han følte sig svimmel. I sine tanker så han Kims tomme stol, hørte den fjerne lyd af en hoppende bold. Dunk, dunk, dunk. Det var ikke min skyld, hviskede han, og pillede ved det hvide klæde, ravnen havde været pakket ind i. Det var ikke min skyld. Var det ikke? Lød en sagte stemme. Du ønskede Kim død, og nu er han død. Er det så ikke dig, der har slået ham ihjel? Hvem er morderen, Vagn? Kniven, eller ham, der fører den? Men jeg kunne jo ikke vide. Jeg vidste ikke, hvad der ville ske. Men hans stemme bævede. Han lød ikke overbevisende.
Når folk ser på mig, kan jeg se, at de tænker på morfar. På det han gjorde. Som om det er min skyld. Eller som om jeg kunne finde på at gøre det samme. Ordene snurrede rundt i hans hoved. Om og om igen. Han kunne ikke få dem til at holde op. Som om jeg kunne finde på at gøre det samme. Det samme. Med en hurtig bevægelse smed Vagn det hvide klæde hen over fuglen og stillede den op på skabet. Allerbærest, så man ikke kunne se den. Aldrig mere, stønnede han. Så løb han ud på toilettet og kastede op. Den nat er morfar ikke længere en skygge i drømmens udkant. Han er hovedpersonen. Mormor er også med. Og ravnen. Og da Vagn på et tidspunkt vågner, er det med et gisp så kraftfuldt, at han et øjeblik tror, at han er ved at blive kvalt. Han forsøger at genkalde sig drømmen, men den er allerede borte. Og noget fortæller ham, at det bør han være glad for. Aldrig mere, hvisker han, og kigger på skabet. Han kan ikke se ravnen herfra, men han kan fornemme den, som han kan fornemme sit eget hjerteslag. I morgen skal den tilbage på loftet. I morgen skal den tilbage i kisten. Tanken når næppe at blive tænkt til ende, for skyggerne vugger ham i søvn igen. Denne gang er der ingen drømme, og da Vagn vågner næste morgen, har han glemt alt om mareridtet og den udstoppede fugl på skabet. Tiden gik, vinter gled over i forår, og alting blev født på ny. De havde byttet pladser i Vagns klasse. Kims stol var fjernet. Vidnede ikke længere om det frygtelige, der var sket. De havde alle givet en 20'er til en krans, og de fleste havde deltaget i begravelsen. Vagn havde ligget derhjemme med feber og bidende mavepine. Det var på tidspunkter som disse, han kom i tanke om fuglen, og han blev ved med at minde sig selv om, at han skulle huske at bære den op på loftet. Men hver gang glemte han det igen. Det gled ud af hans hukommelse, som sand gennem et timeglas, og oppe på skabet blev ravnen stående, under det rene, hvide klæde. Dagene gik, og de bragte forandringer med sig. Ikke mindst med Vagn. Noget i ham havde ændret sig. Blikket i hans øjne var anderledes. I dagene efter Kims død kiggede hans klassekammerater stadig mærkeligt på ham. Men af en eller anden grund generede det ham ikke længere. Han var ligeglad, og efterhånden forsvandt de skulende blikke. De vendede sig til ham. Så en dag var der en, der spurgte, om han ville være med til barske i spiseren. De manglede nemlig en. Han sagde ja, og i kampen scorede han 5 gange. Derefter blev han spurgt hver gang, og til sidst var det ikke længere nødvendigt at spørge. Han var også begyndt at snakke med Susie, og nu var samtalen ikke bare dagdrømme. Det var startet forsigtigt. Har du lavet din blikregning? Og var så langsomt vokset. Film, kæledyr, yndlingsmusik, ferieminder, stjernetegn. De snakkede om alt, undtagen Vagns morfar. Det emne var glemt, og Susie spurgte aldrig til det. Det var også ligegyldigt. Der var meget andet at snakke om. Og var det ham, eller var der ikke et bestemt glimt i Susies øjne, når hun så på ham? Den gamle vrede, den der nogle gange havde taget kontrollen over ham, var glemt. Det uopklarede mord var glemt. Kim var glemt. Ravnen var glemt. Og Vagns hjerte brændte af forelskelse mere end nogensinde før. Og nu var tiden ved at være inde til at sætte handling bag fantasierne. Snart skulle der være skolefest. Han brugte hele eftermiddagen foran spejlet. Var i bad 2 gange. Den første gang i vand, den anden gang i deodorant. Håret blev sat med voks og en halv dåse hårlak. Der skulle mere end en solid orkan til at flytte på den frisyre. Bukser og skjorter blev strøget, skoene og brillerne pudset. Mor sagde, at han så nydelig ud, da han spurgte hende. Så vendte hendes blik tilbage til fjernsynet, der var skruet så højt op, at glassene i skabene klirrede. Vagn smilede til sit spejlbillede. Følte sig opstemt. Ja, ligefrem selvsikker. I aften skulle det ske. I aften ville han spørge Susie, om hun ville danse, og hun ville sige ja. Måske vil hun da kysse mig. Midt på dansegulvet, hvor alle kan se os. Tanken fik det til at krible indeni. Han gik ind på sit værelse for at hente sin bog. Da han gik ud igen, kom han til at støde ind i skabet med skulderen. Selvom det nok ville have givet ham et blåt mærke i morgen, mærkede han det næsten ikke. Oppe på toppen af skabet stod ravnen. Det hvide klæde.
var faldet 18.